Hej så alle sammen og rigtig hjertelig velkommen til endnu en video inden for Cassiopeia. Det her det er episode 26, og ja, lige nu så er det 5-6 dage siden jeg snakker. Så det vil sige, at den her video den kommer først op 5 dage efter jeg snakker lige nu. Så det bliver en video, der er lang tid undervejs, og det er af den simple grund af, at vi skal have 2 timelapses i den her video, fordi at vi skal nemlig lave en masse ting. Vi skal herover. Nu så I det måske. Det var ikke så godt. Nu løber vi baglæns. I har nok allerede set det. Jeg tror, I så det. Lad os bare kigge på det. Men i hvert fald herover der er jeg simpelthen gået i gang med en sugarcane farm. Og jeg har faktisk lavet meget af det. Eller, den kan faktisk godt bruges allerede nu. Problemet er bare, at den er ikke særlig stor, så vi skal bare have bygget en masse lag på. Og det vil jeg gerne have lavet en timelapse med. Og den anden timelapse, det bliver, at vi skal lave det her pumpkin tower her. Og ja, det gad jeg også godt lige at lave en timelapse med. Så der kommer 2 timelapses i den her episode, og det kommer til at tage lang tid at bygge alt det her. Så ja, jeg håber, at I kommer til at nyde den her episode her. Jeg har ikke rigtig gjort det her sådan særlig naturligt endnu. Men det skal vi lige have gjort, tror jeg nok. Hvad laver den her zombie her? Hallo? Har jeg skruet min sound helt ned? Det tror jeg, eller andet. Det ved jeg ikke, er de højere nu, eller hvad? Sådan der, lad os bare have dem her. Men i hvert fald, vi skal have bygget den her færdig. Der kommer sådan en timelapse lige efter det her klip, regner jeg med. Så vi starter den her episode godt ud med en timelapse. Og så bagefter så kigger vi lidt på den, og vi prøver at se den i aktion. Vi skal lige også have bygget det her opsamlingsnoget, så det kommer lige mellem timelapse i flertal. Let's go. Og så kommer der simpelthen en timelapse af det her pumpkin tower her. Så det er, hvad vi kommer til at foretage os i den her episode. Og jeg tænker egentlig bare, at vi skal komme i gang. Jeg har ikke lyst til at snakke så meget mere, og jeg har ikke rigtig så meget andet at sige. Så skal vi ikke komme i gang med den her timelapse. Det var så den timelapse. Jeg håber, at I kunne lide den. Det tog i hvert fald rigtig, rigtig lang tid at lave den. Det har taget 1,5 time at lave den her. Det jeg optog, det har taget 1,5 time, så det er ret meget.
og kort en halvanden time ned til små 2-3 minutter. Så ja, hvis I godt kunne lide den timelapse, så må I jo da meget gerne smide et like og gøre mig lidt glad, fordi at jeg har arbejdet rigtig, rigtig hårdt på den her. Så det kunne jo være super fedt at se, at folk de også kan lide det. Men i hvert fald, vi skal have lavet det her sorting system ned til den her, så lad os lige se, hvordan vi skal have gjort det. Vi kører i hvert fald nogle hoppers ned her, og hvor er det, at kisten... Okay, de her kommer her, så... Hvis vi nu kører den her lidt til siden, allerførst, så vi skal lige hurtigt have legnet op, hvor langt de her kister her, de går. De går hertil. Super duper. Så... Nu prøver vi lige at se. Så kan I nemlig også se, hvordan jeg laver det her i hvert fald. Jeg tror, der er nogle forskellige måder. Men i hvert fald, så skal vi i hvert fald have lavet den her. Så nu prøver jeg lige at rydde et område, sådan at vi har lidt plads. Super. Så det vi gør, det er, at vi skal allerførst have gjort sådan, så at de kører ind i her. Så der skal lige gå en linje her med det. Bagefter, så... så skal de køre den her vej, tænker jeg. Sådan der. Og så skal vi simpelthen have... vi skal have nogle hoppers, der kører herover. Sådan der. Super. Jeg tror faktisk, det er det eneste, vi skal have lavet. Så, hvis vi lige prøver... Nu har vi selvfølgelig ikke nok blocks, men det må vi lige få hentet. Ellers skal vi gøre noget andet. Jeg har nemlig lige en anden idé. Kan vi gøre sådan her, måske? Og så laver det her til gulv. Sådan så at vi kører den videre. Og så skal vi også have væggene på. Og der har vi en... Jeg tror ikke, vi har nok til væggene. Men i hvert fald, vi kan lave dem her sådan lidt. Der behøver vi ikke noget. Her der behøver vi måske... Nej, det kan man ikke se. Så det er egentlig kun lige her til, vi behøver. Så vi skal have dem her. De her, de skal også væk. Så vi bliver nødt til at hente nogle flere. Wow. Ah, okay. Vi bliver nødt til lige at hente nogle flere, så wow. Nå ja, der er redstone herinde. Okay. Vi prøver i hvert fald lige at sætte dem, vi har. Skal vi lige have fyldt det her ud også. Sådan der. Okay, så vi skal have 4, 5, 6... Men den anden skal heller ikke være der. Oj, vi kan jo bare tage dem her. Der er måske ikke så mange. Det er bare sådan, så at vi ikke behøver at løbe hele vejen. Den skulle have været der. Nå, kan vi ikke lige... Okay, det her, det fucker jeg helt op. Vi har lidt mere af det her. Vi skal ikke bruge så meget mere. Er det det eneste, der var? Jeg tror sgu ikke, vi har nok. Har vi? 8? Oj, det kan være, det lige er nok. Lad os lige prøve at stille det her ind. Jeg magter ikke, at der spawner zombie eller sådan noget hernede. Så... det var lige præcis nok. Gigi. Vi mangler... Kan vi ikke lige stille dem her ind? Oj, vi skal også op igen jo. Fuck. Der er vand ovenover her, er der ikke? Nej, der er is. Perfekt. Så vi godt lige komme op her. Du må ikke være der. Okay, vi kan lige komme op her. Og så stiller vi dem her. Så. That's it, tror jeg. Hvad gør vi nu? Sådan der. Og så skal vi have noget jord. Og... så burde vi være færdige, tror jeg. Lige om lidt. Ej, vi mangler en. Der. Fuck. Hvad gør vi? Vi bliver nødt til at hente en, så. Ellers så kan vi måske lige... det er forkert. Ej, nej. Hvad gør vi? Vi mangler en. Og jeg magter ikke at løbe hele vejen ned til min kisterum. Der er langt vej dernede. Så kan vi ikke lige se, om vi kan få skaffet en. Ved måske lige at gøre sådan her. Brug en her. Please. Noget af det der hvide ting. Er det noget? Nej, det er bare sten. Really? Okay, det er nok den mest besværlige måde ever. Okay. Okay, vi henter bare nogen. Det var faktisk godt, at vi lige fik hentet noget. Fordi at vi skal nemlig også bruge... vi skal nemlig også bruge noget andet. Og det er nemlig det her redstone her. Fordi det vi skal til nu, det er at vi skal have lavet en redstone timer. Så vi skal faktisk lige hurtigt
Jeg må lige se. Oj. Vi kan bare lige lade den. Nej, okay. Vi lukker den. Godt. Så. Timeren den skal ramme der. Så vi skal nok lige have lavet. Jeg tror faktisk vi skal lave to timer. Kan vi lige lave noget parkour? Oj, ja. Super. Den der. Sådan her. Godt, så skal vi have noget at bygge på. Og så må vi se, om jeg kan finde ud af at lave en timer. Jeg har ikke gjort det i lang tid. Og jeg kan ikke huske det præcist. Så jeg må nok hellere klippe i det. Det er nok det bedste. Så jeg får lige hurtigt lavet en timer her. Og så får jeg lavet en timer over på den anden side. Og så vender jeg tilbage, og så ser vi, om den virker. Lad os prøve det. Så har jeg fået lavet de her timers herinde. Jeg kan lige prøve at vise den. Hvis jeg kunne komme igennem. Det kan jeg ikke rigtig her. Her kan jeg komme igennem. Så jeg har fået lavet. Nu skal jeg lige prøve at se, om jeg kan forklare det. Det som der sker, det er, at den her timer her, eller de her to hoppers her, jeg ved ikke om de fleste ikke kender nok det her system her, men nu prøver jeg lige at forklare det. De her to hoppers her, de står og kører items frem og tilbage, og i og med at den ene den er lukket med en redstone blok, altså når der er redstone der power ved siden af den, så lukker den, sådan, så den ikke kan køre ud, så den kan kun modtage ting. Så lige snart den her, den har givet alle tingene over i den her, så detekter den det, og så skifter den her over, eller så er der ikke nogen ting i den her, så derfor så skifter den her herover i den her side. Så den her blok, den skifter lige herover. Og så kører det altså, alle de her items, de kører tilbage over i den her. Så de kører frem og tilbage, og hver gang der er 5 stacks, der er kørt igennem, så skifter den altså. Så der går lidt tid imellem, at den skifter. Jeg tror ikke, det er 5 stacks. Jeg tror kun, det er 3. Nu skifter den. Puff. Okay, så det der så sker efter, det er simpelthen, at det her redstone signal, det bliver enten powered eller unpowered. Og hver gang den skifter, så kommer der noget. Eller så kommer der et signal, det vil sige, hver gang den her den bliver power, så kommer der et signal ind i den her, som gør, at det bliver skudt op i hopperen i et splitsekund, og hopperen ligger det så direkte ned i den her igen bagefter. Så det gør, at der kommer et, jeg kan ikke huske, hvad det hedder, men det gør i hvert fald, at der kommer en meget hurtig puls igennem den her, og det gør, at de her pistons her, de skubber ud hurtigt, og så hurtigt tilbage igen, hver gang der er kørt 6 stacks igennem, fordi at det kun hver anden gang, det er jo kun hver gang den rammer, og hver gang den power. Det er ikke hver gang den unpower. Jeg ved ikke, om I forstod det, men det gør mening i mit hoved, så jeg håber, at I forstod det. Det her redstone signal, det kører så også hele vejen under herover til, og så kører det altså, jeg tror, jeg har gættet. Kan man ikke komme igennem her? Nej, det har jeg lavet, så man ikke kunne. Det var smart. Vi må lige over på den anden side så, fordi at man kan ikke rigtig komme igennem her. Så hvis vi lige prøver at løbe over på den anden side. Øj, jeg har ikke fjernet den her endnu. Det er ikke så godt. Herover. Øj, der skete det. Der kørte den igennem. Men i hvert fald, så blev den her lige powered. Og det gør altså, at den her dropper, den bliver. Eller den her dropper, den skyder den her lille ene cobblestone op i hopperen. Og med det samme, så skyder hopperen det så ned i den her dropper igen. Og der kommer en meget hurtig puls, som gør, at hele det her Redstone Torch Tower, det hurtigt skifter, og det gør, at alle pistons, det bliver extended, og så hurtigt tilbage igen. Så det er pisse smart, og det var altså det, som gjorde, at den her, den blev færdig. Jeg har som sagt også, eller det så I, jeg har jo fået lavet det her inde bagved, sådan så at den meget gerne skulle være, yes, der kommer sugarcane. Jeg ved ikke, hvordan det er, jeg har lavet det her design herover, men det ser i hvert fald meget dumt ud i forhold til det her. Det må jeg lige tage et kig på. Men i hvert fald, den her, den er færdig. Og I så nok, at der var noget glas der, hvor jeg lige var før, hvor jeg ikke kunne komme op. I så, at der var noget glas her, og det er simpelthen fordi, at det her sugarcane her, det havde det med at falde ud, og så bare ligge her. Så jeg blev nødt til at lave et kæmpe redstone, eller ikke kæmpe redstone, kæmpe glasvæg, sådan så at det ikke faldt ud over og lagde sig der. Som I kan se, så ligger det så stadig lidt på jorden her, men sådan er det desværre. Vi får stadig masser af sugarcane, og jeg har ikke lavet noget tag på, så vi kan sagtens lave den meget højere, hvis det er det, vi har lyst til. Men det er ikke det, som jeg har lyst til lige nu. Så det, jeg skal have gjort, det er nok at lave et overflow protection til den her, fordi den er allerede halvt fyldt. Og en anden ting, det er, at vi lige skal skrue lidt ned, selvom den er meget lav. Men sådan er det. Jeg skal i hvert fald have fået lavet noget overflow på den her. Jeg ved ikke, om vi skal have lavet på den her endnu. Men man kan vel lige så godt lave det på dem alle sammen, tænker jeg på en eller anden måde.
Vi skal også have lavet Pumpkin Tower. Hvis jeg når det i den her episode, det tror jeg faktisk ikke, jeg gør. Fordi jeg har nemlig også en anden ting, som jeg skal sige. Og vi skal også lige have fjernet den her. Vi kan faktisk ikke komme op. Skal vi se, hvad gør vi? Der. Måske. Please. Yay! Nå, men jeg skal i hvert fald have lavet et overflow protection til det her. Og så må vi se, om vi når det her pumpkin tower her. Det tror jeg altså ikke, vi gør. Fordi der er nemlig som sagt også en anden ting, jeg lige skal sige til jer faktisk. Og det tror jeg bare, vi gør i næste klip. Jeg er gået i gang med at bygge lidt på den her pumpkin farm her. Og jeg finder så straks ud af, at man åbenbart skal bruge sticky pistons i stedet for bare normale pistons. Det sagde ham manden i den her tutorial i hvert fald. Og derfor så skal jeg altså bruge nogle flere slime balls, før jeg kan gå i gang med den her. Så jeg skal ned til slime farmen og stå AFK og alt muligt. Og derfor så får vi altså ikke rigtig noget at lave den her pumpkin farm i den her episode desværre. Så den venter vi med til næste episode eller nogle andre episoder. Jeg vil i hvert fald gerne have lavet det her bakery, eller så noget færdigt. Så den her den kommer nok i næste episode. Så ja, det er i hvert fald planen. Hvad var der mere? Nå ja, det var det, jeg skulle sige til jer. Det må jeg lige finde et sted til at sige. Så jeg ved ikke, om I har vidst noget omkring alt det her. Men det, som der foregår, det er, at jeg har jo været ude og arbejde med min far. Han er gartner, og jeg har simpelthen været ude og tjene det lommepenge. Jeg tjener 85 kroner i timen, så det er jo rimelig fin timeløn for en på 16 år. Men der har jeg i hvert fald været ude og arbejde, og jeg har tjent 2.500 kroner indtil videre, tror jeg nok. Og i og med, at jeg også har lidt penge i forvejen, jeg tror, jeg havde 1.500 i forvejen, så er vi oppe på omkring de 4.000, som jeg har nu. Og I ved jo godt, at jeg har snakket om at snart købe en ny computer, fordi at den computer, jeg har nu, det er en bærbar, og ja, jeg kører ikke så smooth igen. Lige nu så kører jeg 60 fps plus minus, og det kan godt være, at det er mens jeg optager, men det er altså ikke særlig meget. Plus at YouTube, eller det kan godt være, at I tænker sådan, at det ser smooth ud, men det er fordi, at det bliver nedskaleret til 30 fps, og det er sådan det samme som mange andre YouTubere. Så det bliver nedskaleret til 30 fps, og ja, det er i og med, hvad kan man sige, ja, jeg spørger til en ny computer, kort sagt. Og den computer, jeg har kigget på, den har kostet 7.500, og det er så med skærm, så den koster 6.000, og så skærmen, den koster 1.500. Så den, jeg har kigget på, det kan godt være, det ikke er måske den vildeste til med sådan 500 fps i Minecraft og sådan noget, men der er et link nede i beskrivelsen, sådan så I selv kan gå ind og tjekke den ud, og se om ja, hvad I nu har lyst til. I kan i hvert fald gå ned og tjekke den ud, hvis I har lyst til det. Og det samme med skærmen. Så der er to links dernede, og jeg skal nok skrive, hvad for en der er hvad. Så når det er sagt, så er det sådan, at min far, han er så venlig, at han vil faktisk gerne give et tilskud. Eller ikke et tilskud, men han vil gerne sådan, han vil gerne give mig den, computeren, hvor det bare sådan kræver, at jeg tager med ham ud og arbejder resten af sommerferien. Sådan så, at vi på en måde bliver kvit på den måde. Så hvis han giver mig den nu, han giver sådan et tilskud på et sådan 4.000-agtigt, så kræver det, at jeg tager med ham ud og arbejde, sådan så, at jeg tjener dem ind igen automatisk. Så i stedet for, at jeg skulle vente hele sommerferien på, at jeg så kunne købe en stationær gamer-PC noget, når sommerferien er slut, så vil han hellere give mig den, sådan så, at jeg også kan bruge den i sommerferien. Så det er jo super awesome. Og det vildeste af det her, som jeg siger lige nu, det er, at jeg faktisk måske får den i dag. Ja, I har hørt rigtigt. Så når den her video, den udkommer, så har jeg nok fået min nye computer. Så ja, I kan jo se nede i beskrivelsen, der kan I gå ned og trykke på det link der, og så kan I se, hvilken computer jeg lige har købt. Det føles dejligt at sige sådan. Men i hvert fald, jeg har købt en ny computer, så det bliver super awesome. Så bedre videoer betyder det, og det betyder vildere spil, og det betyder, jeg ved ikke hvad, måske 60 fps i
videoer, hvis jeg kan finde ud af det. Det ved jeg ikke, om jeg kan. Det må jeg lige søge op på. Men i hvert fald, det bliver vildt awesome, og jeg glæder mig til at få optaget nogle nye videoer og så videre. Og spille Minecraft med 300 FPS, det har jeg aldrig prøvet før. Jeg har altid kørt med bærbar og sådan noget. Så ja, nu går vi all in på en ny computer. Eller, jeg gør. Så ja, jeg har ikke rigtig mere at sige end det. Og det var det, som jeg ville sige til jer. Så jeg har købt en ny computer, og jeg håber, at I også er glade for det, fordi det betyder jo bedre videoer, forhåbentlig. Men ja, jeg vil ikke sludre mere omkring min nye computer, så skal vi ikke prøve at lige komme lidt videre med den her video. Så ja, vi ses i næste klip. I må meget undskylde, at der ikke rigtig bliver lavet mere i den her episode, end den her sugarcane farm her. Men den har virkelig også taget meget af den tid, som jeg skulle bruge på at optage den her episode. Og her om en times tid, så skal jeg altså til København for at hente min nye computer. Så ja, det her det bliver den sidste video fra den her computer, håber jeg. Så næste video, den bliver fra min nye computer, hvilket bliver super awesome, medmindre det selvfølgelig er en vlog. Det kan man jo ikke vide. Men i hvert fald, så det her den sidste video på den her computer. Så ja, jeg håber, I vil glæde jer til mine nye videoer fra den nye computer. Og så må jeg lige få sat den op i aften og sådan noget. Jeg håber måske på, om jeg kunne livestream i morgen eller noget. Men nu får vi se. I hvert fald, så vil jeg gerne takke af for den her episode. Så hvis I kunne lide den, så må I meget gerne gå ned og smide et like. Det vil gøre mig super duper glad. Og så håber jeg bare, at I vil se med på næste video, hvor vi forhåbentlig er på min nye computer. Så i hvert fald, tak fordi I gad at se med. Hej hej.